Ligningernes historie. Opgaven lød på, at jeg ved hjælp af funktionsforskrift skulle konstruere en ligning og redegøre for, hvordan jeg ved hjælp af Newtons metode finder løsningen til ligningen. Jeg har konstrueret en funktionsforskrift, som hedder x i fjerde minus e i x'te. Denne her funktionsforskrift har jeg så sat ind på t i inspire, som man kan se her. Og sådan her kommer min graf så til at se ud. Jeg har ved hjælp af t i inspire fundet frem til mine nulpunkter, hvor det ene, den er lidt utydeligt at se. Mit ene nulpunkt, det hedder minus 0,816, og det andet nulpunkt, det hedder 1,43. Jeg vælger at tage udgangspunkt i det her nulpunkt, og så skal jeg vælge et x, som enten er større eller mindre end det. Og der har jeg valgt mit x0 til 3. Når jeg regner f af 3 ud på t i inspire, så giver det 60,9145. Og f mærke af 3, det bliver 87,9145. Hvis jeg vælger at sætte det der ind i denne her formel her, det jeg skal nu, det er, at jeg i realiteten skal sætte mit x0, som så er 3, ind i den her formel, så det kommer til at se sådan her ud. Men nu har jeg jo lige på t inspire udregnet mit x0, altså mit 3, og der fik jeg jo de to tal heroppe, så dem skal jeg jo faktisk sætte ind i formlen, så det kommer til at se sådan her ud. Når jeg sætter de to tal heroppe ind i formlen, får jeg det her resultat, som er mit x1. Det skal jeg så sætte ind i mit x2, så den her ligning nu kommer til at hedde x1 minus f af x1 divideret med f mærke af x1. Så i realiteten, det resultat jeg fik heroppe, altså mit x1, sætter jeg ind her, minus f, og så mit x1, divideret med f-mærke og mit x1, og så får jeg et nyt resultat. Det resultat sætter ind i mit x3, så der kommer til at stå x2, som var resultatet fra det foregående. Det sætter jeg så ind i min formel, som hedder x2 minus f af x2 divideret med f-mærke af x2. Så mit formen kommer til at se sådan her ud. Og jeg får så et nyt resultat. Og sådan her skal i realiteten bare blive ved. Nu har jeg så lige sprunget 1 over, fordi ellers vil det komme til at tage for lang tid. Men det jeg faktisk er i gang med nu, det er, at jeg vil prøve at ramme mit nulpunkt, som jeg har valgt. Nu springer jeg lige 1 over og går ned til mit x5. Så det resultat, jeg fik i mit x4, sætter jeg ind i den her formel, så det kommer til at se sådan her ud. Og der kan man så se, ud af de resultater, jeg sat ind i her, får jeg det her, som var mit nulpunkt, 1,43. Så det jeg har gjort nu, det er faktisk, at jeg har ramt et nulpunkt, som var planen. Den her funktionsforskrift, jeg har valgt, har man ikke mulighed for at kunne løse eksakt.